der kender en, der bor. Jeg har stillet dem op på taget, fordi at vi skal åbenbart samle havemøbler i dag, og det gider jeg ikke rigtigt. Så der er sgu nok ikke nogen, der kan finde mig her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at snakke lidt om, om to ting. Det første, det kalder jeg ejden, tatten, ikke? Og det andet, det kalder jeg socialt ansvar, eller det kalder jeg ikke, det hedder jo socialt ansvar. Og det handler om ejden, det er at, jeg vil gerne lige fejre noget først, eller det skal jo ikke fejres, det er jo faktisk dybt tragisk. Men vi har fået nummer 100 henvendelse på vores vækstpakke, eller vores hjælpepakke. Den her gang fra en hasim inden for Vestegnen, der har en indisk restaurant, og de havde omvendt sig til at lave takeaway, som alle restauranter jo gør her for at overleve i tiderne. Og hvad sker der så? Så bliver deres kok syg med coronasyge, og han står nu, hvad sådan skal jeg gøre? Fordi det er en speciel indisk restaurant, og det er sådan set det, de lever på. Det brand, de har, og de gode anmeldelser, de har fået, det er jo grund af det. Og det kan jeg godt se, det er jo et større problem, ikke også? For man kan jo ikke bare gå ud og ansætte sig, selvom der er en hel masse andre medarbejdere, så vil en ansættelsesproces, ansøgningsproces jo tage rigtig lang tid. Jeg må jo snakke, men jeg tror, det er op til andre kræfter, der er mere vis end mig, som vi har med i den her vækstpakke, som jeg sender ham videre til. Men lad os se, hvad det er. Men hvis vi starter med den, der hedder ejden, og smag på den, tag den. Så sagde min far altid til mig, Per, hvis du fylder op på tallerkenen, så skal du også spise op. Og det stoppede han hurtigt med igen, fordi han fandt jo ud af, at så sad jeg jo bare ved bordet en halv time ekstra, så var jeg fri for at vaske op. Så det er jo logisk nok. Men grunden til, at jeg kommer til at tænke på det, det var fordi en af vores søde medarbejdere i går tog fat på mig og sagde, Per, prøv at se alle de modbydelige og åndssvage kommentarer, der er på din Facebook-kanal, grundet den her vækstpakke. Og der var mange, der henviste til artiklen, der var i Berlingske Tidende, Jyllandsposten, om at storsvindler laver hjælpepakker, vil hjælpe andre og tjene på grisen. Og det er egentlig ikke det, det handler om. Og mange andre med min fortid osv. Og igen, som jeg også sagde til hende, jamen, den skal jeg tage. Jeg har lavet en masse dumme ting. Jeg har snydt Bank Trelleborg og været med til at få Roskilde Bank til at gå ned. Der er en masse folk, der er blevet såret og ked af det på grund af mig. Jeg har skabt Mads Dinesen, der snød for 30 millioner kroner. Så igen, jeg ejer den, jeg tager den. Men jeg kunne også godt tænke mig at spørge, hvad gør du selv? Alle de folk, der henvender sig og skriver noget perfide, modbydelig ondskabsfuld kommentar, hvad gør de selv? Hvad gør du for at hjælpe andre? Hvad gør du for at hjælpe til med socialt ansvar? Og det er egentlig det, der er interessant ved det her. Hvis man læste Børsen i går, fredag den 1. maj, så kan man se, at der er en liste over dem, der har søgt, refusion for statens hjælpepakke. Og på 18. pladsen, der er bestseller, der har søgt 44,5 millioner kroner. Bestseller, der var dem, der var allerførst til at sige, at de ville ikke betale husleje, og de er sådan set lige glade om dem, der ejede de ejendomme, som de boede i, de gik konkurs. De ønskede ikke at betale husleje. Det er dem, der søger mest. 44,5 millioner kroner. Og du skal ikke bilde mig ind, at med alle de gode investeringer, Holger Poulsen-familien har lavet, at de ikke har gemt lidt til en rainy day. Sammenlignet så kan man så sige, at Cinemax har søgt... Nej, man kan ikke se det. Den ligger derovre. Cinemax har søgt 13 millioner kroner, og det var en af dem, der fik at vide for day one. I skal lukke. Der må ikke sidde så mange folk i jeres biografer, og der kan man virkelig tale om nogen, der er blødt. Plus, at det er ikke en stor familie, der er på top 10 over Danmarks rigeste, der står bag det. Og igen, der stod også i gennemsnit lige en mindre virksomhed har søgt omkring... 75 til 500.000 kroner, der er noget forskel, og det er altså folk, der bliver nødt til at gå fra hus og hjem, fordi at de ikke har råd, de bliver nødt til at lukke. Det synes jeg faktisk er sørgeligt. Og så er jeg bare så træt af al den dobbeltmoralskhed. Igen, jeg har selv været sindssygt dobbeltmoralsk, og er det sikkert også stadig, og igen, hvorfor vil sådan en stor svindler hjælpe til? Jamen det kan være fordi, at jeg kan ikke svindle, så længe folk bløder og går konkurs, så det bliver jeg jo nødt til at vente til.
at de kommer ovenpå igen. Og om ikke andet, så kan jeg hjælpe dem med at komme ovenpå, så jeg kan svindle dem. Vi er alle sammen skjult igen. Jeg regner der med, at hvis jeg hjælper folk med at komme igennem krisen og booste deres salg, deres vækst, at så også de vil benytte mig og min salgsorganisation bagefter. Men lad det nu være. Jeg er så træt af den der dobbeltmoralskhed. I Børsen i går kunne du også læse iværksætterguru Martin Tøjborg stå og forklare, at jamen, det er så forfærdeligt, og mange virksomheder lukker, og det er de mindre virksomheder, der går ud over. Ja, ja. Men Martin Tøjborg er altså en af dem, der kører allermest markedsføring i forhold til, at han kan sælge folks virksomhed. Han er en af dem, der forsøger at tjene på krisen. Lidt ligesom jeg har en god ven, som har noget, der hedder restaurationsmalerne, der også kører kraftigt på markedsføring i forhold til at sælge folks virksomheder og tjene på det. Og du ved, gå ud og siger, jamen prøv at det kan slet ikke betale sig for dig. Du skal bare af, og du skal bare sælge det igennem os. Han er så ikke rigtig nogen, der vil købe det, så det er sådan lidt spild af energi. Men okay, fair nok. Han får nogle leads ind og får også nogle penge her nu. Han var også en af de første, der sagde i min vennekreds, at han gider ikke betale privat husleje, fordi at han kan bilde udlejerne ud, at virksomheden ikke har penge. Men lad nu det være. Jeg synes faktisk, at vi skal hjælpe hinanden på en eller anden måde. Jeg synes faktisk, vi skal vise en socialt ansvar, om det er store eller små ting, om du er selvstændig eller ej. Jeg kunne se alle dem, der var inde og kommentere med perfide kommentarer på min Facebook. Det var folk, der ikke var selvstændige, og det var folk, der havde et job, og sikkert også altså, stadig får deres indtægt osv. Men lad os gøre et eller andet alle sammen. Giv nu voltmanden, der kommer med takeaway-mad til dig. Bare lige give ham lidt drikkepenge. Han knokler i hvert fald for det her. Når du er ude og købe ind, sørg nu for, at du ved, lige smiler med igen, eller gør lidt ekstra. Gem maden fra dagen før, og giv det til en hjemløs. Så bare gør en eller anden, bare lige en smule social ansvarlighed. Så vil det være fantastisk i disse tider. Fordi det er så vigtigt, at vi hjælper hinanden for at komme igennem det. Det må være... Kære, hvor Rikke kalder på dig. Jamen, du skal bare sige, at du ikke kan finde mig. Du skal bare sige, at du ikke kan finde mig. Så vil jeg have en is. Det er pisse koldt. Jeg vil have en is. Det styrer dig ned. Jeg vil have en is. Du skal ikke råbe det. Du må bare sige det på en sød måde, ikke? Se med her næste uge, når jeg i min træningsvideo, i ugens træning, kommer med gode råd i forhold til toneleje, hvordan det kan booste dit salg. Tak fordi, at I så med, eller kom ind med en masse fede kommentarer om ikke andet. Det betyder, at I har set min video. Hej!